Jeg er Krin Petersen, og jeg er ejer af Haderslev Isolering. Og min baggrund for isolering er, at jeg startede ud som tømrer for 15 år siden, som selvstændig tømrer, og har så lige så langsomt konverteret over til de sidste 8 år, cirka kun at koncentrere mig om isolering. Og det er isolering af nybyggeri, og det er efter isolering af gamle huse, det kan være lofter, etageadskillelse, krybekældre. Vi bruger en hel palette af produkter. Produkterne varierer lidt til alt efter opgaven. Hulmur bruger vi Neopixel, som er et specielt polystyrenperle, der er tilsat grafit, som ikke optager fugt, men som har en lambda-værdi, der er helt unik, og tilsætter lim, så det ikke sætter sig over tid, så der er minimum 25 års garanti på produktet. På lofter og etageadskillelser og alle tørre konstruktioner, der bruger vi primært papirisolering, fordi det er et super godt produkt. Det optager fugten, og det afgiver fugten igen. I nybyggeri, på grund af prisen, er det primært glasuld, vi bruger der. Men hvis kunden ønsker det, så kan de få papirisolering også. Og vi bruger også træfiber. Men det er mere til sådan specielle projekter, hvor der er et andet islet. Altså det kan være bæredygtighed, eller at det skal være økologisk. Vi laver alt fra det er et helt lille projekt på 5 kvadratmeter, og så op til flere tusind kvadratmeter. Vi kan lave 1000 kvadratmeter om dagen med det træk, som vi har holdt her med en halv meter på. Her er vi i gang med et projekt med en ejendom fra slut 1800-tallet, som bliver totalt renoveret. Og der skal vi lave et bjælkelag, som skal isoleres med ca. 250 mm på. Det er ca. 150 kvadratmeter, vi skal lave i første omgang, og så skal vi ned lidt senere og lave noget i underetagen. Produktet Warm Fiber fra Isodan, som er et super godt produkt til at komme ned mellem spærrene, og det kommer rundt om varmeslange, det kommer rundt om genvækstrør. Det optager fugt, og det kan komme af med fugten igen, og det er ikke alle produkter, der er lige effektive til det. Men det her det er simpelthen et super, super godt produkt, både til den type opgaver her og mange andre opgaver. Vi bruger primært papirisolering i forbindelse med ældre ejendomme, lofter, etageadskillelse. Ikke krybekælder, men skunke og alt tørre konstruktioner. Som sagt, så kan det optage fugt, men det kan også afgive fugt igen. Og det er en af papirisolerings store styrker kontra glasul eller lignende. Krybekælder, der har vi et produkt, som hedder Neopixels krybekælder. Der fylder vi krybekælderen helt op, uanset om det er 30, 40 eller 50 cm, så bliver den fyldt helt. Jeg har vel arbejdet med isolering nu i snart 10 år, men har en baggrund som tømrer, så derfor kender jeg en hel del til, hvordan man opbygger de forskellige opgaver, og hvordan konstruktionen den er.